sige ja. Okay. Hvad glæder du dig mest til på skiferien? Frokostski. Okay. Hvad glæder du dig mest til på skiferien? Go drinking. Go drinking. Okay, drenge. Hvad glæder jeg mest til på skiferien? Stå på ski! Der er så dumt ud at sige noget. Toast i hytten, mand. Sådan, Andreas. Toast i hytten. Og slip for Simon og badekar. Skide godt. Hvad glæder du dig mest til på skiferien? Jeg glæder mig til at bo sammen med 3 pisselækre drenge, ikke? Ja, det bliver fedt. Daniel Dam, hvad glæder du dig mest til på skiferien? Jeg skal ikke med jer. Hvad? Jeg glæder mig til at drikke dig. Okay. Nå, jogge. Hvad glæder du dig mest til på skiferien? Til at stå på ski, faktisk. Til at stå på ski? Jeg er så lidt drukket. Ja, det der druk der, det kan jeg godt lide. Hvad glæder du dig mest til på skiferien? Vi er nede ude på sneen, ude på bakken, ikke? Hvad glæder jeg mest til på skiferien? Jeg skal ikke på skiferie. Nå, Chris, hvad glæder du dig mest til skiferien? Druk og ski! Sådan. Hvad glæder du dig mest til? Drugs. Andreas, hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig faktisk ikke, for jeg har fundet ud af, at Monique kun skal med. Go, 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 show. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bug.